glæder mig mest til, at anden ende skal have CrossFit i de 2 første timer om morgenen. Ja, det bliver og godt. at vi så skal ud og løbe med dem. Der har jo ikke været vores force, men lige mod anden ende, der tror jeg faktisk godt, det kan lade sig gøre. Man kan sige, at Jesper Beibel og Line, de har snakket om, at det skal være årets hårdeste idrætsundervisning. En masse AMRAPs, en WOD og så en finisher. Og så skulle de gerne være rigtig trætte, til når de møder os. Tunge squats. Jeg forventer en sjov hårdkamp. En hårdkamp, også fordi vi har en del lærere, hvor der lige er et karakterregnskab, der skal gøres op. Så det får vi at se på banen. Jamen, fysisk svage, teknisk middelmåde, mentalt udfordret. Taktisk er de ikke så godt kørende, kan man sige. Men heldige har de været indtil videre. Det må være et erfaren. Erfaren gammel hold. Man siger jo, at erfaring det når langt, men jeg synes aldrig, man skal undervurdere unge kræfter. Ja, det kommer også ret. De har nok noget rutine, spiller lang tid, men jeg tror, de kan være gamle i den, i benene. Ja, men vi tager dem på musikken. Bare man kommer ind på kroppen af dem på rimelig, så tror jeg, luften bliver slået ud. Det er klart, at vi er jo stærkere end anden ende. Vi har Jeppe Kjærgaard, som bliver turneringens topscorer efter den her kamp. Så har vi Søren, SS, stærk spiller. Tung spiller. Så har vi generelt et bedre taktisk overblik, selvom vi måske sådan, ikke er i lige så god form som anden ende. Så har vi Psykopat John. Psykopat John. Ja, skal man ikke under med det. Vi har mange teknikere, hurtige spillere. Vi har en god offensiv, vil jeg sige. Altså, det individuelle på en god dag, det er det, der kan bære os frem i kampen.